Jeg har lyst til at gå den her vej og sige hej hernede. Hvor mange er fra Aalborg? Hvor mange er fra Vejgaard? Hvor mange er fra Nuuk? Der bliver buet her, hva'? Hvor mange er fra Nørresundby? Hvor mange er fra Skalborg? Jeg skal hele Nordjylland igennem nu, kan jeg godt regne med. Hvor mange er fra Brønderslev? Hvor mange er fra Frederikshavn? Hvorfor pifter I? Det er en underlig forhold at have til sin region. Hvor mange er fra Thy? Hvor mange er fra Klitmøller? Hvor mange er fra Flavnskjold? Hvor mange er fra Sæby? Hvor mange er fra Fjerritslev? Hvor mange er fra Brovst? Hvor mange er fra Halrimmen? Hvor mange er fra Hjallerup? Mangler jeg noget? Vi står herovre, hvis I skulle være i tvivl. Og det er for at komme lidt herned mod jer. Det er jer hernede. Den lidt tunge del af Nordjylland. Støvring eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg gætter. Hasseris. Det er de rigsvin, ikke? Okay. Vi er gået herned for også at spille sang på gademusikantmåden. Og det er faktisk en lejlighedssang. Det er en konfirmationssang, jeg skrev til min datter, da hun skulle konfirmeres. Og jeg kan oplyse om, at det egentlig bare er en opdateret udgave af Vi Voksne Kan Også Være Bange. Fordi det er vigtigt at sige til dem, de der unge mennesker, at selvom man er blevet voksen, så kan man også godt være en, der ikke fatter en skid. Og sådan har jeg det med at være far. Og sådan opdagede jeg også, at min far havde det på et tidspunkt, hvor jeg så ham styrte på cykel. Det er vigtigt, at de ved det. Her kommer de voksne sprækker. Sådan en utrolig video om for siden af 9/11. Han blev ægget ved, jeg skulle stå der selv. Det var min far, det galt jo. Nej, en dobbeltlåse. Men pludselig kiggede på mig, som når man sagde farvel. Lille skat, selv din far var han, det slår sig. Solen går, regnen dag. Lille skat, men jeg får let dig at begå sig. De første år kommer ikke tilbage. Sådan en uhyggelig tur. Den nat på min cykel. København-lyd, jeg forstod dem ikke. Der stod et fjendtligt kor, og de sang til en frakke. De sang om domino, jeg fattede ikke en brik. Lille skat, selv din far kan ikke altid begå sig. Solen går, så er det dag. Lille skat, jeg kan ikke skærme dig mod at slå sig. Du skal stå for dig selv, derude dag. Men den her sang vil du altid have. Så har du været sammen
Du har jo været sammen, så har du været sammen. Ja, du har, den vil du altid have. Husk du, min lille